Der er kommet fanpost igen. Hvor er I søde. Vi elsker at få fanpost. Jeg åbner bare lige her. Thomas åbner, far åbner lige. Og Amalie og Sofia lige kom hjem fra diskodans i Roskilde, ikke? Hvad er på adressen, Sofia? Far hjælper dig lige. Se lige her. Ej, hvad var det? Det er det samme som elastikker. Der er en slikkepind. Nå, står der navn på? Ej, jeg tror... Det er en halvpind, tror jeg. Wow. Det er guldrødder. Ej, og et brev. Jeg tror, det er noget. Nej, det er tegninger. Klistermærker. Nej, jeg vil se, hvad der er i. Prøv at se på adressen, far. Hjælper dig lige, Sofia. Vær så god. Der var en tørre. Wow. Og det er andet er en tegning. Wow. Vi starter lige med sedlen, Amalie. Der står, kære Amalie og Sofia, I er mega søde, I laver nogle mega gode videoer, og I har fortjent 100 milliarder abonnenter. Jeg håber, I kan bruge gaverne. PS, jeg er mega glad for, at I følger med på min fanside, Sanneville Family Fan Forever. Vi åbner altså nu. Tusind tak. Nej, tusind tak. Vil du ikke lige prøve at se, om du kan finde ud af, hvad hun rigtig hedder? Jo. Tak, Sanneville Family Fan Forever. Men I må endelig huske også at skrive jeres rigtige navn på, fordi det er så svært for os at huske, hvad I hedder. Men tusind tak. Det er tegningen, jeg vil. Må jeg se tegningen, du også fik? Ja, så er det. Nå, hvor er det sødt. Ej. Wow. Hvor er det flot. Super flot. Ej, hvor er det sødt. Det er også. Tusind tak. Ej, det ligner altså meget godt. Det er Thomas. Han går til mig. Det er mig. Det er Amalie. Og det er Sofia. Ej, tusind tak. Ej, den var hun har brugt lang tid på. Ja, det er. Det er altså virkelig flot tegnet. Ja. Ej, tak. Og se med slik, jeg har fået. Og sådan er fint. Jeg må lige ind og skrive tak til hende. Jeg tror, jeg har en på min Instagram, fordi vi følger jo fansiden. Ja. Og så kunne vi måske få et navn, så vi kunne skrive tak på forsiden. Forsiden, ja. Det skal vi da lige have skrevet på forsiden. Tak til det rigtige navn. Og at være hun sød. Tusind tak. Fint tegnet. Det er ligesom der. Ja. Er det? Jeg tænkte godt, at det var sådan noget... Ej, tror ikke, det er det der... Skjusi, jeg ikke kan sige. Skjusi. Nej, jeg skal. Det er meget hårdt på det. Hvad mærk? En skjusi, det er sådan en, man kan trykke flad, jo. Nej. Det er meget hårdt. Ej, det er meget hårdt, det her. Men tryk, det er bare noget, I kan lege med til. Det er nok det, I fik. Jeg fanden. Jeg tror, det er sådan noget, I kan bruge. Ej, jeg slik. Måske. Hvor er I heldig. Ej, jeg har en god idé, hvad jeg vil prøve. Så dem her kan I putte på nogle tegninger. Ja. Ej, der. Ej, der er en armbånd til. Ej. Ja, der er en til. Ej, jeg tror, hun selv har lavet det. Ej, er det ikke de elastikker, du havde, Amalie? Jo, mine er bare blå. Prøv at tage dem på hænderne. Ej, eller armen. Den er altså lidt stor. Det gør ikke noget. Det gør ingenting. Hun er da sød. Hun er... Ja, prøv at bytte. Hvad se? Det kan godt være, der er fort. Nå, hvad er hun sød. Det er blå. Prøv at kort tage papiret over, skat, så kan man bedre se. Ja. Den er endnu stor. Ej, den skal I da gå med. Sofia, det er lige meget, den er lidt stor. Tænk på, at hun har siddet og lavet det til jer. Det er altså sødt. Ja, det var godt, Sofia. Tak. Det var godt, I siger tak. Jeg kan tage af det der klisterbånd. Så fik jeg lige et slik i en aftensmad, var Sofia? Ja! Yeah. Det er altså nogle søde fans. Og du har også lovet os. Nå ja. Nå, så var det jo heldigt. Ja, det var fordi jeg sagde til diskodans, så hvis jeg må tage et billede af dem, så må de få lidt slik, når vi kommer hjem. Okay, sikke en forhandling. Men nej, hvor er det altså fint, hva'? Nej, det bliver først eftermiddagen, skal det ikke? Ja. Nu skal vi ikke sidde og brokke os, når vi har fået fanpost, så er vi glade, ikke? Ja. Og I skal også kunne spise maden, ikke? Nej, det er godt, Sofia. Ja. Og det er altså fint, det arbejde, Malle. Armbånd hedder det. Ja. Det må vi lige prøve at se, om vi også kan lave med de elastikker. Mm. Hvor lækkert, hva' Sofia? Er det mums? Er det dejligt at have fans? Ja, den har jeg fik. Ja, og hvis der er andre, der har lyst til at sende fanpost til Amalie og Sofia, så kan de skrive til mig på min Instagram, Smilende Sanne.
og jeg hedder Instagram på Smilende Sanne. Og så kan I få adressen af mig der. Så. Åh. Oh. Åh, tabte noget, Malle. Hvad er det? Det er også noget slik. Det er også chokolade. Den er. Ja, det er og så skal I dele de der klistermærker, ikke? Mm-hmm. Så kan I tage en tegning og putte nogle af klistermærkerne på. Ja. Hvor lækkert. Lups. Det er bare lige sagen, hva? Og den fine tegning skal vi i hvert fald gemme. Tusind tak, hvor er flot. Ja, det skal den. Ja. Godt, hvad den lige skal op og hænge lidt først på Amalies værelse. Det tror jeg. Ikke? Ja. En fin tegning. Nu skal vi lige op og hænge lidt, og så kan den komme i fankassen bagefter. Ja. Hvorfor ikke også. Og undskyld, dit værelse, mener jeg, for det er dig, der har den der ramme til at sætte mig ind i. Ja, jeg også. Har du? Nå, vi finder ud af det. Men i hvert fald... Tusind tak. Nej, og nu går jeg lige ind og finder navnet på Sanne Ville Family Fan Forever. Ja. Så kan vi sætte det på forsiden af videoen, ikke? Jo. Kan I slutte af med at sige tak? Tak. Tak. Hej hej.